Jeg har ryggen. Vi skal være bag ham. Hvem? De sidder helt derovre. Helt over, du ved, på den anden side, den lange du får over, ikke? Jeg går over bag det næste. Du kan godt komme derover. Ja, men vent lidt, for de siger vi. De sidder oppe i vinduerne på første sal. Oppe i vinduerne på første. Skal vi se nogle andre end dem oppe i vinduet først? Ja, lad os tage den om bag ham her, hvis det er, så vi tager den ind af vinduet. Ja. Skal vi have Peder om bag Sigøjnerhuset? Hvor er mit beskud her? Ja, ja. Haven Peder, kom. Nej, skal vi gå bag ham? Jo. Bagom. Løb. Ind med dig. Her, hold min vær. Kontorgangen. Er du clean? Der er ret, der er ild. Skal jeg smide røg? Men vi skal lige have ham ind i de her rum her. Okay. Ind i. Rolig. Vi skal have ham ind i de. Har vi stadigvæk nogen om bag os? Har vi nogen bag os? Der har vi der. Pas på, de har den der lidt skråt skudlinje. Skal jeg smide røg derinde? Jeg har røg, hvis det er. Hvad siger vi? Kom, der er dækket. Vi har tilbage på radioen. Ja, Ulla er langt ude. Hallo, skal jeg smide røg ned i gang? Skal jeg gøre det? Jeg har en ordentlig en. Ja, bare hold den. Det er man, jeg stod sidst i sparken. Den der bare klæder. Har du ikke gevær? Der har sproget. Ja. Nej, jeg tror på det lort, det er synd, mand. Nej. Nej. Drenge! Sidder ikke og råber. Michael! Dreng! Det er 50 meter nede til den første. Kom her! Der kommer røg. Michael er alle gang. Sådan. Ja, vi skal den her vej. Ja. Kom bare. Røg skal der tage mig. Så er der røg. Jeg smider den her. Skal jeg lade med der nu? Altså, kan du dække op? Eller løbe sammen med os. Der bliver beskudt fuldstændig her. Lad være med at tage løberen. Jeg kan nu tror jeg bare noget. Giv mig den der blå. Giv mig den her.
Ja, det kan jeg godt lade mig. Ja. Kom, nu. Kan jeg komme ind igen? Kan jeg komme ind? Ja, bare kom. Men vi løber hurtigt frem. Er der nogen, der har herude også? Ja, rummet derovre i hvert fald. Prøv, gør det hurtigt. Og se om der er nogen. Nej, der er nogen lige nu. Ja, der sidder helt dernede. Højre side i gangen. Vi har også øje. Nej, det var mig. Kom se. Ja, der sidder også en i hullet. Der sidder også en i hullet. Kom herover. Og så frem med hele hovedet. Der bliver skudt på ruden. Du sidder dernede i hullet og stikker på geværet frem. Bare lige så i hullet. Det rykker. Der vil være ruder. Jeg kan vente, han skal også skyde i hullet. Hvad siger du? Helt ned fra en lille bitte hul. Ja. Han sidder i hullet. Ja. Men det er også lidt travligt, fordi jeg bare parkerede det der.